Hanny Banny, prøv at stjæle dine penge. Hvor er mit svær? Giv mig mit svær. Du skal komme derned, der er farlige blæksprutter med. Hej nu, det er Gina, og velkommen tilbage til endnu en mega fed Roblox Tycoon, hvor vi i dag spiller Fishing Colony Tycoon, og hvor jeg håber, at jeres dag er mindst så fed som min familie. Den er rigtig, rigtig god. Det er spillet ser rimelig interessant ud. Det er en almindelig tycoon, så vidt jeg har forstået. Vi kan købe den her Install Fish Absorber Free. Det har vi gjort nu. Den absorberer fisk, skal vi helt sikkert have. Money, money, money. Men den ser rimelig interessant ud, fordi det hele ser, det ser anderledes ud. Vi skal bygge oljebordplatform, står der. Der stod oljebordplatform i en fisketank. Jeg ved ikke helt. Og denne her ser meget cool ud. Der er skattekister, og vi har allerede $7 nu. Lige ned i foret til Komkino. Hvor mange penge har vi så? $14. Og ja, baby. Okay, så den fanger fisk, den der. Kommer der fisk op? Er der en knap, jeg kan trykke på, for at gå det til at gå stærkere? Nope. Den fanger fiskene. Det er det, den gør. Increase conveyor speed, det er ikke, du ved det. Så den suger bare fisk op af vandet. Kan jeg hoppe ned og se, hvad den gør? Det er meget cool. Den absorberer bare fisk op af vandet. Nu sidder vi fast der. Nu kommer vi aldrig sådan op igen. Er der en måde at komme op på? Hvad er det der? Hvorfor der ligger en træ hernede? Hvorfor er der træ hernede? Okay, lad mig lige se. Hvordan kommer vi op? Hvad er op her? Vi kan hoppe her. Ja, vi gjorde det. Okay, så $42 der. Så har vi... $63, så kan vi krybe... Nej, det kunne vi ikke. Så kan vi købe den der. Det kunne vi ikke. Vi kan expand dock herovre. Det tror jeg heller ikke. Det er ikke noget. Jeg tænkte først, at jeg havde spillet der før. For jeg har spillet noget, der hed Fishing Colony Tycoon før. Så jeg troede, at det her spillet, da I foreslog det. For det er som altid noget, I har foreslået nemlig. Men så gik jeg ind for at se, om jeg kan rate spillet. Og det kan man kun, hvis man har spillet det. Og det kunne jeg ikke. Så jeg tænker, så kan vi ikke spille det. Så jeg hoppede ind og tjekkede ud og kunne godt se, okay, det er overhovedet ikke det spil, vi spillede i gang. Så det er et helt nyt spil. Det er et helt nyt spil. Det tjekker vi ud i dag. Og nu fanger vi... Vi har fundet Nemo. Lille fisk. Bare rolig. Det er ikke fordi, vi spiser dem eller noget. De ryger ind, og så... De ryger ned i sådan en fiskesug. Vi laver sådan en fiskesug, hvor... Så det er ikke fordi, vi slår med i eller noget. Nej. Det er slet ikke det, vi gør. Vi fanger ikke fisk for at spise dem. Vi fanger dem for at sælge dem til som kælefisk. Det er kæledyrsfisk, vi laver. At fisk cleaner, så de bliver renset, så de kommer i bad. Det er det, der sker. De kommer i bad, og de elsker det. Hvor mange penge har vi, når vi tager den her? Øjeblik. Så har vi 86. Vi skal lige bruge lidt. Vi skal op og have 100. Vi skal have fiskerenseren. I kan også spille. Vi skal op og have fiskerenseren. Sådan, 100 penge til Komkin. Vær lige sød ved min fisk. Forsigtig. Advanced Fish Absorber. Den kører vi. Den er bedre, tror jeg. Increase drop rate 150. More fish, more money. Okay, se hvor glad den er. Sådan en fisk. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder nu. Men det er sådan en fisk. Vi sælger flere fisk til kæledyrsbutikkerne. Det er det, vi gør. Vi sælger fisk til kæledyrsbutikkerne. Det er overhovedet ikke, fordi vi slår dem ihjel. Nej, det gør vi ikke. Ingen spiser dem. Så recent update log. Hvad skriver det? Adjusted lighting. Blablabla. Taking game updates. Blablabla. Added one new thing. Canopy. Blablabla. Okay, canopy. Det er sådan et tag eller noget, tror jeg. Eller, jeg ved det ikke. Det tror jeg, det bliver vi rigtig glade for senere. Hvor mange penge har vi? Vi har 136. Jeg tror godt, vi... Nej, ved du hvad, vi kører den her. Vi kører fiskerenseren nu. Se, det er sådan et bad til dem. Det er et fiskebad. Ikke også? Det er et fiskebad, vi har købt til dem. Så bliver de renset. Nej. Hallo, det går... Det er noget rod, det der. Det kan alle sige noget rod. Bonus plus 4. Se bare, det er et velløbspenge. De bliver renset nu. Se, hvor glade de er. Kommer de ud her helt rene efter at have været i bad? Kommer der, sådan, se. Skønt der. Det er bare dejligt. Så de bliver renset nu. Det er vi glade for. Expand dock 150. Vi skal bruge 150, sådan der, til at increase drop rate. Det vil vi rigtig gerne. Increase drop rate, sådan der, så vi kan få flere fiskebaser. Og så upgrade fish cleaneren. Det lyder helt vildt godt. Det vil vi rigtig gerne have. Increase conveyor speed. Jeg kan ikke helt se ideen i at increase conveyor speed. Fordi jo, så kommer fiskene hurtigere herfra og ned der. Men det er vel stadig dem her, der sætter tempoet for, hvor hurtigt der kommer fisk ud. Så jeg kan ikke umiddelbart se ideen i at bruge 250 kroner på increase conveyor speed. Sådan lige i hvert fald. Det kan være, at tage fejl. Det kan være, det er bare det bedste at gøre overhovedet nogensinde i hele verden. Buy fences. Hvad skal vi bruge fences til? Jeg ved, hvad jeg vil have. Og det skal vi have. Og det skal være upgrade fish cleaner til kun 300 penge. Det er billigt. Prøv at se over. Det er sådan en hel industri... Det er sådan en hel industrivirksomhed, der er herovre. Ja, okay. Vi kan se her. Så ham her, han har noget længst. Der har tre container med fisketing. Vi er i gang med den første container. Ligesom ham derovre. Okay. Kan vi gøre... Nu har vi kunne købe... vi har masser af penge. Hvis der er noget, vi har nu, så er der masser af penge. Giv mig dem der, mand. Give me all the monies. Sådan der.
og så en upgrade fish cleaner. Det bliver vi glade for. Prøv at se, lige nu giver den plus 4 i bonus. Og nu plus 9 i bonus. Det var skønt. Vi kan opgradere den igen. 800 penge. Lad os vente lidt med det nu, og så i stedet for at købe, der vi købte fences her. Men altså, det er jeg rigtig glad for, at vi købte. Skønt, så jeg ikke kan falde ned hele tiden. Men helt sikkert, at vi køber den her canopy. Og jeg tror, det er sådan en tag, man kan få op over det hele. Ved ikke helt, om det er noget, vi skal have lige nu. Jeg tænker, lige nu vil vi gerne fokusere på de ting, der giver penge. Så lad os prøve at sige expand dock her, og se, hvad der så dukker op af muligheder. Expand dock. Build fences. Purchase light. Lad os lige købe den her, kan vi det? Oh ja, baby. Så sker der noget der. Expand docks. Upper deck. Vi køber alt muligt stof. Jeg ved ikke helt, hvad der giver penge lige nu, jo. Expand dock 300 fences. Hvis den her, tror jeg, bliver rigtig god. Den her bliver rigtig god, tror jeg. Fordi så kan vi expande den der, og så kan vi gå i gang med flere fish converters, ikke? Det er det, han har i år, ikke? Eller fish absorbers. Det er det, han har her. Oh no. Er det noget, hvor vi brænder dem her? Oh no. Jeg har jo lovet jer, at vi ikke slår dem ihjel. Jeg har lovet jer, at vi fanger fiskene for at være søde ved dem. Vi giver dem et bad herover, og det er skønt. Skal vi prøve at købe den her, se om det giver os flere penge? Vi gjorde det. Field fast like Sanic. Jeg tænker, det ikke giver os flere penge. Men, altså, hvorfor skulle den være der, hvis ikke det gjorde et eller andet godt? Giver ikke en krone mere. Det var spild af alles penge, det der. Det var så dumt, kom igen. Det var så dumt. Vi skal bruge 300 for expand dogs. Det tror jeg, det næste, vi skal. Der er også... Det er ikke til at sige, hvad alt det her gør. Expand dog 250. Build fences. Ladder 150. Jeg tror... Jeg vil gerne gå efter de ting, som giver sikre penge lige nu. Og jeg tror, denne her er en sikker moneymaker. Godt. Fish cruncher! Oh no, så maser vi fisken. 600. Nej, vi maser den ikke. Det er noget andet, vi gør ved den. Vi maser den bestemt ikke. Vi pætter den. Vi æger på den. Fisk kan godt lide at blive æget på. Ligesom kat eller sådan noget. De elsker at blive æget på. Og det er det, den her gør. Den fisk cruncher, den gør den. Den æger den. Det er en fiskepætter. Nu skal vi bruge 600 penge til. Hvor mange har vi? 321 penge. Okay, fisk. Oh nej. Vi ender så meget mere. Den sidste hedder en fisk exploder eller sådan noget. Oh nej. Jeg tør ikke. Upgrade fish cleaner. Det kunne godt være, at denne her var. Det kunne godt være, det var bedre at gå efter den her først måske. I stedet for at bruge 600 på den der. Lad os lige prøve at se, hvor mange penge får vi? Hvor mange penge har vi nu? Vi har så mange penge. Okay, vi har næsten nok til den der. Vi kører lige den der. Jeg vil have den der fiskepætteren nu. Jeg vil have fiskepætteren. Den bliver vi glade for. Har vi det nu? Vi har det nu. Fiskepætter. Køb den her. Den bliver vi glade for. Alle siger, det er en god idé. Får vi containeren. Og se. Så får vi den der. Og den pætter fisken. Den ærer den lige, så den klapper på den. Se. Kommer den ud helt glad der. Det er en ulækker fisk. Se, den ærer bare lige fisken kortvejt. Og så kommer den ud. Sådan så fisken er glad, når den kommer ind til dyrehandleren. Så tænker han, ja, jeg er blevet pættet, og nu får jeg en ny familie. Det er skønt. Kan vi lige prøve at se, hvor mange penge vi får for sådan en fisk der? Lad os prøve at se. 370. Lad os lige prøve at se. Okay, så kommer den herned. 386. 404. 420. Jeg tror, vi fik 40 for den. Lad os lige prøve den der. Får vi 40 for dig, eller? Jeg tror, vi får 40. Det er lidt svært at vurdere. Jeg tror, vi får 40 penge. Så det, vi gør nu, er, at vi køber upgrade fish cleaneren, fordi den tror jeg, uanset hvad, er alle pengene værd. Den bliver vi super glade for. Det kan bare 50 penge mere. Det får vi... Der. Sådan. Upgrade fish cleaner. Så tror jeg ikke, vi kan opgradere den mere. Ja, ingen idé. Det tror jeg ikke, vi kan. Så lige nu får vi bonus plus 9. Og hvad får vi nu? Plus 16 penge. Successfully upgraded. Så nu kan vi ikke nu tjener vi max på det her. Vi tjener max monetos på den her. Så det vi skal have, ikke fences, ikke lige nu i hvert fald. Vi skal have 2.000 for en avanceret fiskepætter. Increased drop rate til 500 penge. Det kunne vi godt. Det tror jeg vi kan. Den har vi allerede nu jo. Vi laver mega mange penge nu. Hvis der er noget vi gør, så laver vi mega mange penge. Det gør vi. Vi opgraderer drop rate'en her. Bum. Ups, nu bliver der ild i. Skal der være ild i? Vi pætter dem stadig med ild. Det er så, de kan holde varme. Det er så fisk, det kan holde varme. Det er lige for lidt ild i rupetten. Det kan de rigtig godt. Det bliver de glade for. Så er det sagt. Vi kunne også prøve at kigge på noget af det her lad. Fordi det kan være, der er nogle pænere og sødere ting til fisken her. En ladder for eksempel. Så jeg kan komme op. Now we won't drown. Det er okay. Okay, smart. Fences. Hvad med expand dock 250? Hvad er der?
Hvad kan vi købe her? Build catwalk. Hvad kan vi derop? Kan vi noget derop? Er det bare dumt at bygge? Jeg ved ikke, om det giver mening. Nu vil jeg se, hvad der er derop. Nu gør vi det. Jeg vil se, hvad der er herop. Build catwalk. Sådan. Hallo. Har vi ikke? Nej, jeg tog ikke pengene. Så derfor. Vi tog ikke pengene. Sådan. Build catwalk. Easy peasy lemon squeezy. Meep. Okay. Catwalk. Hvad kan vi have? Build house foundation. Build street. Der er ikke noget herop, der giver os penge jo. Catwalk fence. Vi kan bygge en gade, og vi kan bygge et hus. Det er jo at spilde alles penge. Det kunne I godt have sagt til mig, at det var en dårlig idé, kom igen. Det skal vi jo ikke have. Skal vi overhovedet ikke have jo. Nej. Det er dumt. Okay, lad os bare kigge på, hvad det næste, vi skal have i stedet for det. Jeg tænker, at det skal være advanced fiskepatteren. Den koster 2.000 bananer. Den tror jeg, uanset hvad vi bliver glade for. Så jeg går ud fra, at vi skal have den her, og så skal vi opgradere den. 2.000, det er alligevel en del. Altså, den her kostede kun 600. Den næste koster 2.000. Det er alligevel en del. Lad os bare se det, som det er. Det er alligevel en del. Så mange penge har vi slet ikke. Og der er op og dæk. Der er alt muligt, vi kan købe her. Det kan være, det ender med at blive enten et langt afsnit. Det ved jeg ikke nu. Jeg ved, I kan se det allerede nu, om det er et langt afsnit. Eller det kan også være, det ender med at blive en todelt episode. Alt efter, hvor meget der er tilbage. Og hvor godt I kan lide afsnittet. Fordi det handler også om, hvor godt I kan lide afsnittet. Så hvis vi nu siger, for sjov skyld, at vi ikke bliver færdige med Tycoon i dag. Og I godt kunne tænke jer at se et afsnit mere, hvor vi bygger den færdig. Så skal I lige smide et like på videoen, så jeg kan se det dernede. For det er svært nogle gange for mig at vurdere, om det er noget, I godt kunne tænke jer så mere af. Eller om I bare hader det helt vildt. Så det kan I jo lige, det, I behøver ikke gøre lige nu. I kan bare lige tænke over det. I kan bare lige tænke over det, mand. I kan bare lige tænke over det. Så det der, det er en eller anden form for gede eller sådan noget, ikke? Ligner det ikke en stor gede? Stor ulækker gede. Jeg har altid været sådan en lille smule bange for geder. Fordi de er ret aggressive. Jeg tror godt, geder kan finde på at sådan bide væsker. Det ved jeg ikke. Jeg har stor respekt for geder, og jeg kunne aldrig finde på at bade et sted, hvor jeg vidste, der var geder. Jeg ville være pænt bange for dem. Okay, nu kører vi den avancerede fiskepætter her. Så er der increased drop rate. Det koster kun 600. Episk fiskepætter. Den bliver vi også glade for. Okay. Så er det sådan en, der kommer ud, hvor den sidder. En lille ting. En lille baby ting. Haha, den er fed. Okay, vi kan allerede nu increased drop rate, ja. Vi kommer til at lave så mange penge. Vi kommer til at lave så mange penge, at hvis jeg havde en børneopsparing også, så ville der snart ikke være mere plads på børneopsparingen. Så mange penge kommer vi til at lave. Increase conveyor speed kunne vi også godt gøre. Jeg kan stadigvæk ikke se pointen. Det kan jeg altså ikke. Increase drop rate, sådan. Vi skal have flere af de der ting. De stakkels fisk. Åh, hvorfor siger jeg stakkels fisk? Det er jo pætter. Det er fiskepætter. Der er ikke stakkels fisk. Vi er søde ved dem. Vi fanger dem. Og så tager vi dem hen og giver dem til dyrehandler, og så får de et godt liv hjemme hos nogen i et eller andet akvarie. Du har altså en af sådan en gedigt akvarie derhjemme. Det kan man da ikke. Kunne man have sådan en stor gedigt akvarie? Måske en zoologisk. Vi sælger den til en zoologisk have. Det er det, vi gør, mand. Vi sælger den. Det har jeg sagt hele tiden. Vi sælger den til en zoologisk have. Ja. Jo. Det var det, jeg sagde fra starten af. Kører den her. Vi kører conveyor speed. Sådan der. Det bliver vi glade for, det der. Nu går det stærkt. Prøv at se, hvor stærkt. Too fast. Det kan ikke være too fast, fordi de er ude af vandet. Vi skal skynde os at få dem ned i vandet her, så der er vand inde i containeren. I kan ikke se det. Der er vand inde i containeren. Det er bare en grafikfejl, I ikke kan se det. Hvis vi skynder os at få dem igennem her, ind i containeren, så er det ikke kommet ned i vand. Så er det meget bedre, end at de får dem rundt her, hvor der ikke er vand. Okay. Vi skal bruge 3.500 for den episke fiskepætter. Okay. Det kan vi hurtigt få, tror jeg. Vi kan også så er der den her canopy. Nu kører vi den her canopy. Jeg vil se, hvad det er. Hvad siger, har vi penge? Ja. Jeg sagde, det var et tag. Og hvad vi har nu, det er et tag. Det bliver vi glade for. Jeg er allerede glad for det nu. Jeg synes allerede, det var det bedste køb, vi kunne have gjort. Nu kører vi for eksempel også den der. Og vi kører den der. Sådan. Alle sagde det. Alle synes, det var et fantastisk køb. Alle synes, det var et super godt køb. Jeg ved godt, jeg altid siger, at vi skal købe droppersne først. Men nogle gange, så koster en dropper så meget, at det er måske lidt kedeligt bare at stå og vente på den. Expand Docs 1000 penge. Det er måske lidt kedeligt bare at stå og vente på den. Så nogle gange kan det godt svare sig, synes jeg, at købe lidt andre stumper først. Det ved jeg godt, det er lidt imod, hvad jeg plejer at sige. Men det her, det er ikke en almindelig tycoon. Det er ikke en helt almindelig dropper tycoon, det her. Der er meget mere, man kan her. Vi skal også sætte det der hus op på strandvejen derop. Det bliver altså også godt. Se, er der nogen, der har bygget deres hus endnu? Nej, alle venter med huset. Men der er flere, der har bygget op, fordi de skal se, hvad der er deroppe. Det kan jeg godt forstå. Skal der se, hvad der er? Der er ledet herovre. Nogen kunne komme herover og bygge her. Hvorfor er der ikke nogen af jer, der handler nu? Det står ikke. Der står det ikke. Episk fiskekonto til 3.500. Hvor mange penge har vi? Vi har 2.000. Så vi mangler 1.500. Vi mangler 1.000. Vi mangler 1.000 penge. Okay, det burde være pænt nemt at få. 1.000 penge. Prøv at se den der store blæksprut. Nu tør jeg ikke. Okay, slut med at være nede i vandet. Jeg tør ikke være nede i vandet nu.
Jeg kommer... Vi skal ikke være mættet i vandet, fordi nu er der blæksprutter dernede. Det skal ikke nu noget af. Er der sindssygt noget stor? Den er der stadig! Hvad er det der? Hvad gør den? Jeg vil også have den der. Prøv at se den der kæmpe blæksprut. Falder den ned? Det giver ingen mening. Jeg skal ikke bade på noget tidspunkt det her, så det her vand igen. Det er stensikker. Det kan godt være, at vi har bygget en trappe op, men det kommer ikke til at ske, at jeg bader det her vand. Det er jo sindssygt. Men nu kan vi købe Big Epic Fish Cruncheon. Petteren. Vi kalder den Petteren. Jeg er glad for, at I ikke kommer sådan helt fladmæst ud. Det havde været lidt smule ærgerligt. Men nu kommer den. Er jeg klar? Kan vi ikke opgradere den? Hvorfor kan jeg ikke opgradere den? Jeg kunne opgradere de andre. Men ikke den der. Den der kunne opgraderes 3 gange. Den her kan opgraderes 0 gange. Vi vil se, hvad der er for en fisk, der kommer ud. Det er den samme fisk som den der. Den er overhovedet ikke penge, det er værd, var den? Nej, sidder den fast der? Ja. Sådan. De har styr på det. Okay. Så det var alle pengene værd. Næste skridt. Jeg ved ikke, der er op ad dækket. Den koster kun 400. Jeg tror, det er en god idé at gå efter de ting, der koster mindst først. Fordi Expand Dock derovre koster 1000 penge. Op ad dækket koster kun 400. Så er der vel noget godt. You love the view. Jeg håber også, der er noget op, der giver os penge. Og ikke bare view. Ulrik, 10.000! 10.000 for en oliebordplatform. Det kunne den godt have sagt inden. Altså, den kostede kun 400 at bygge op. Og så koster 10.000 at købe oliebordplatformen. Okay. Okay, fedt. Mega fedt. Det er jeg glad for, at vi købte. Lad os købe den her i stedet for os og se, hvad vi kan der. Expand Docks, 1000 bananer. Transformer, 1250. Se, det giver mere mening. Det kan ikke give 10.000 for en oliebordplatform. Der er vi jo slet ikke endnu. Vi er en lille fiskefarm. Vi skal da ikke have en oliebordplatform. Vi skal have en transformer. Sådan, vi starter med en transformer. En lille fin transformer kommer til at lave pengene. Nu er vi færdige med at pette fiskene. Nu bliver de transformeret her. Increased drop rate. Hvad gør transformeren? Gør den også noget med fisk? Den går ned. Og hvad gør den så? Kommer den op? Den er ikke engang færdigbygget nu. Den forhanger små vandmænd. Hov. Hallo, vandmand. Kom lige. Prøv lige igen. Det var en fejl. Vandmand. Kom, vandmand der. Var den fin? Jeg vil med. Yeah! Vi har en lyserød vandmand. Meget mandig vandmand. Altså, er den mange penge værd? Svært at vurdere. Formentlig ikke. Jeg vil sige, formentlig ikke. Okay, vi skal increase drop rate og advanced transformer. Vi har allerede nu, så vi kan increase drop rate. Det vil blive... Hey, hallo? Hanny-banny. Prøv at sætte mine penge. Hvor er mit svær? Giv mig mit svær. Du skal komme derned. Der er farlige blæksprut dernede. Det må du selv om, selvfølgelig. Men nu siger det bare lige. Jeg har set en stor blæksprut. Der er en hej bag der også. Så lad det. Ses. Okay. Jeg vil lige få de penge tilbage her med. Okay, så vi, vores første besøg. Nej, hvor fint. Vores første besøg. Jeg elsker at få besøg. Og lidt mærkeligt, der kan vi nogle fans ind endnu. Spiller på et tidspunkt, hvor I burde være hjemme. Hvad sker der? Increased drop rate. Det kan være, fordi serveren er fuld nu. Increased drop rate. Great increased. Så nu vælger vi bare små vandmænd. Skal vi bruge 3.000 for den der? Det har vi allerede nu. Det har vi allerede nu. Hvis der er noget, vi kommer til at tjene, så er det mange penge. Hvis der er noget, vi er gode til i dag, så er det tjent mange penge. Det er en ret stor tycoon, det her. Og den er godt balanceret sådan. Man står ikke hele tiden og venter. Der er nogle af de her tycoons, hvor så i starten går det stærkt. Og så lige pludselig, så ender man bare med at stå og vente mega lang tid på, at man har penge til noget nyt. Det synes jeg ikke rigtig er tilfældet her. Det kan jeg meget godt lide. Buy Epic Transformer. 6.000 penge. Increased drop rate. 2.500 penge. Den er ret cool, den her tycoon. Den er godt lavet. Jeg vil også lave sådan en tycoon her. Hvorfor kan jeg ikke finde ud af at lave tycoons? Og hvorfor kan jeg ikke finde ud af at lave så gode tycoons her? Så hvor mange penge var det, vi skulle bruge? Det har jeg glemt nu. Vi har 5. Vi skal begrænse. Var det 2.500, vi skal bruge? Nej. 2.500 bananer. Det vil sige, at vi skal lige bruge 1.000 mere. I kan også spille. 1.000 mere, det bliver vi glade for. Kom her. Nu går det helt i stå her. Hanny Banny. 18 et eller andet. Nu går det helt i stå med de der penge. Kom nu. More money for more comkeen. Sådan. Hallo. Har vi det nu? Vi har det nu. Inden i junglen. Den. Okay, det var en dårlig sang. Der er bag, kom igen. Vi kører der nu. Se, det er en anden farve. Lad os lige prøve at se den. Red increased. Kommer den op der. Kommer den ud med en orange. En mandy og en orange. Det er sådan nogle gobler. Er det ikke? Det er sådan nogle vandmænd og sådan en eller anden art. Kan jeg vide, om man kan spise en vandmand? Det lyder mega ulækkert. Jeg har ikke lyst.
Jeg kunne ikke increase conversion speed 2.500 eller epic transformer 6.000. Altså, vi ender nok med at købe den her, bare fordi vi skal jo have den. Eller skal og skal. Vi skal jo have den. Expandox 3.000. Han er stadig foran med ham derovre. Goddammit. Ja, det bliver han ved med at være. Det bliver han ved med at være, fordi vi køber ikke nu. Det her, kan man overhovedet købe? Bet money against the random number generator. If you guess right, you win. Så vi skal gætte på, om det bliver et lige eller et ulige tal. Odd or even. Bet. Jeg gætter på, at det bliver lige tal. Not enough funds. Goddammit. Giv mig her. Jeg gætter på, at det bliver lige tal. Spin. Nej, har vi tabt 500 nu? Prøv igen. Spin. Nej, 500 mere. Kom nu. Sådan, vi vandt 500. Nu går det godt. Spin. Nej. Ja, okay. Vi slutter på toppen. Ja, 3.000 har vi nu. Sådan, indtil, så har vi vundet. Ja, 3.500 har vi nu. Nu gør vi det en gang til. Nej, vi tabte 300. Eller 500. Ja. Vi har heldet med os. Vi er på 4.000 nu. Ej, 3.500 nu. Ja, 4.000. Vi skal lige op på 5.000. Det kan vi godt spille. Ja, en til. Ja, vi er på 5.000 nu. Nu tør jeg ikke spænde mere. Nu, gå væk. Gå væk med den der. Jeg er så dårlig til at gamble. Men vi tjente penge der. Vi tjente lige en bunke penge. Det er slet ikke så dumt. Nu har vi penge nok til at gå den der episke fisketing nu. Sådan. Jeg glæder mig til at få den der. Den ser mega fed. Kom, Epic Transformer. Increased drop rate, 5.000. Legendary Transformer. Den bliver vi glade for. Den koster kun 12.000. Skal vi virkelig tage gamble noget mere? Det bliver sådan en gambling video. Jeg hader gambling. Så det gør vi ikke. Jeg dør ikke nu. Jeg vil ikke. Skal vi gøre det? Nej, jeg vil ikke. Skal vi gøre det? Nej, vi skal ej. Vi skal ikke. Det skal vi ikke. Nej, hvor mange penge skal vi bruge? Vi skal bruge 5.000, ikke? For den næste. For increase drop rate, 5.000 bananer. Okay, 5.000 bananer. Vi har 2.500. Vi har 3.000 faktisk, fordi vi tager lige dem her. Vi har 3.000. Sådan den her. Hvis nu lige sagde, vi var held. Jeg gætter på, det bliver... Ligetal. Ja. Nej. Ja. En til. Ja. En til. Sidste. Nej. Okay, så to mere. Ja, sidste. Nej, to mere. Nej, tre mere. Nej, fire mere. Nej, nu er det, der går galt. Nej, fem mere. Nu er det, der går galt. Sådan, fire mere. Kom så. Nej. Nu brænder alle mine penge af på det her. Sådan, 3.500. Sådan, 4.000. Sidste. Nej, to mere. Nej, tre mere. Fire mere. Det er så dumt at gamle, kom Gene. Det er tre, fem mere. Alle mine penge forsvinder nu ned i et stort hul. Sådan. Kan jeg godt. Mine penge forsvinder. Nej. Det er så dumt det her, kom Gene. Kom nu. Nej. På et eller andet tidspunkt, så vender heldet. På et eller andet tidspunkt, så vender mit held. Sådan. Nu vender mit held. Jeg kan mærke det. Nu går det stærkt fremad. Ja, kan se det? Lige tal. Det er godt. Sådan. Nej. Yeah. Så dumt det her. Okay, næste gang vi vinder, så stopper vi. Næste gang vi taber eller vinder, så stopper vi. Nej, nu er vi nødt til at fortsætte. Vi har tabt så mange penge, nu er vi nødt til at fortsætte. Det er sådan, jeg gambler. Vi har tabt så mange penge, nu er vi nødt til at fortsætte. Sådan. Nu vinder vi det hele tilbage igen. Sidste. Okay, to mere. Kom nu. Ja, sidste. Yes, sir. Sådan. Væk med dig. Vi sluttede på toppen. Det var godt. Det er så dumt at gamle. Skal ikke gøre det. Giver ingen mening. Skal ikke... Det er en dårlig idé, kom hit. Mega dårlig idé. Nej, jeg tror lige, at vi har kørt den her. Vi skal have den her. Increased drop rate. Den bliver vi glade for. Og kan vi køre den her også? Vi kan godt køre den her også. Increased conveyor speed. Så nu går det snappy. Nu går det stærkt. Oh yeah, baby. Så vi skal have den her. Legendary Transformer. Og skal vi have... det næste vi skal have, det er olieboreplatformen, ikke også? Det næste vi skal have, det må være olieboreplatformen. Den kostede, hvor meget var det? For 10.000? No. Vi kunne selvfølgelig tage 5.000 og så lige gable med dem. Og så se, om vi vandt. Nej, det skal vi ikke. Det er slut med det. Det gør vi ikke.
Det skal vi. Det er stupid. Hvis I godt kunne lide afsnit, og godt kunne tænke jer, fordi der er tydeligvis meget, meget mere at spille, så vi kunne sagtens lave mindst en, måske endda to episoder mere af den her Tycoon. Og hvis I godt kunne tænke det, så kan vi vise det super nemt. Smid et like og en kommentar på videoen lige nedenunder. Jeg vil bare gerne sige tusind tak, fordi du så med, og jeg håber helt meget, at vi ses i næste video.